Jeg hedder Mads, og jeg er studerende her på Aarhus Universitet, og så bor jeg altså her på uni. Jeg kunne simpelthen ikke vente på, at Campus 2.0 det blev opført, så jeg tænkte bare, hvorfor ikke bare gøre det nu? Hej. Har I også prøvet badet dernede? Hold nu op, det er bare så lækkert. Jamen, så er der også nogle praktiske udfordringer med det hele, ikke? Min kæreste, hun bor stadigvæk nede i vores lejlighed nede i Midtbyen, og hun er måske ikke helt med på det endnu. Men det skal vi nok finde en løsning på. Nej! Hej! Hej, mus! Hej, skat. Sidder I der og arbejder, hva'? Arbejdsbier. Så ved I hvad? Jeg smutter også. Jeg har noget morgenmad, jeg skal i gang med her. Så vi ses senere. Hej, hej! Udover det, så har jeg alt, hvad jeg har brug for lige her. Campus 2.0, det er fremtiden. Det er 24/7, det er 366. Det er 365. Ja, sagde jeg også. I kan godt glæde jer. Yes! Campus!